Det politiske indhold i Ellerings billede er fuldstændig åbenlyst. Han har taget sin bror, bundemanden og ophøjet ham til en helt. Det er et virkelig smukt billede. Den lyseblå øh, skjortes meget fine silhuet mod det gule korn. Der er også noget andet på færre, noget som måske er mere øh, metafysisk. Altså, øh, den her fysik er lidt underlig. Det kan godt være, at han har givet ham brede skuldre og lange arme og store hænder for at understrege hans. Øh, Øh, arbejderkrop, men, men fysikken hænger jo ikke rigtig sammen, og det er som om, jo mere man kigger på ham, jo mere er det som om, at tøjet er fuld af luft, altså enten så skjulte den nærmest flået op i bevægelsen med ligeen, eller også så er der slet ikke en krop inde i det her tøj. Og lige pludselig så er det som om, der står et spøgelse midt på marken, midt på sommerdagen, og så, øh, og så tænker man, at der måske også er en eller anden øh, forbindelse til manden med lin. Harald altså Søren Møller bruger også kornet som en allegori, i hvert fald blandt andet på livet.